Hej folks, og velkommen til den her video. I den her video er vi i Vejle Bike Park, hvor vi kører. Næsten det hele airline er lukket, så den kan vi ikke køre. Men næsten det hele, det bliver nok ikke så lang tid. Så jeg har noget fra Vejle Bike, fra Silkeborg Bike Park, som jeg smed oveni, når jeg redigerer det her. Så I kan se både fra Vejle Bike Park og Silkeborg Bike Park, så det bliver pissegodt. Nyd videoen. Sort linje. God hip. Du bare kan bruge stormen meget. Kommer der den her, du kan hip over. Kommer der bare et godt hop. Juh. Det er lækkert. Hvad så? Så er der en dirt jump lige her. Og den er lidt tricky at få rigtig på sådan en stor cykel her. Jo! Hvis jeg ikke skal vand til din kasse, så kan dig til din. Tabletops. Hop linje. Den er lidt dyb der. Så er det røde linje. Kommer der et drop her. Jo. Så er det op her. Wow, straight. Bip, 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 bip. Så er det speedline. Hop ned i bømmen der. Det er lækkert. Speedline igen. Jeg fik et eller andet dyr i munden. Det var ikke så lækkert. Wow. Så du mig på hippen der. Jeg var lige ved at flyve forover. Men det var fordi, jeg ville bare lige nose bange, men jeg fik ikke.
Den var nice. Det er lidt bedre. Ah, jeg ramte den igen. Fuck, man. Ej, det er noget, det er lige et spor, som bare kigger dig sygt ud til venstre.